Lige væk, Michael. Ja. Ja, jeg kan godt se, hvad. Du siger, prøv at filme her. Okay, hvad skal vi se, Michael? Skal vi se dig komme og kaste med vand? H.C. Første spørgsmål fra JM-finalen. Hvad skal der ske nu her bagefter? Vi skal... jeg tror, vi skal ind i omklædningsrummet, og så må vi se, hvad der sker. Det er din sidste kamp for et stykke tid. Du skal ud og rejse nu. Det skal jeg. Men sæt lige et par ord på kampen. Jeg synes, det er en... Flot, Emil. Flot, flot. Fedt moment. Fedt. Idiot. Ja, beklager. Ja. Sådan er det jo, når det er sidste kamp. Jamen, jeg synes, det er en overordnet god kamp. Vi har det meste af spillet hele kampen igennem. Føler, at vi skal score nogle flere mål. Har en del chancer, synes jeg. Men er vi alligevel for at prikke 4 ind, det er sgu... Det er meget stabilt. Og så er der en lille kokser nede i den anden ende, som koster et mål. Men sådan det nogle gange. Kan Lemming godt stå med en følelse lidt af, at de trods alt også i første halvleg har nogle chancer, som faktisk er halvstore, både på måske et par fremadfejl, men også faktisk på godt gennemspillet angreb? Ja, jeg synes, de kører et par hurtige omstillinger, hvor de kommer faktisk til nogle gode indlæg og også nogle stabile afslutninger. Jeg tror, det er en, hvor han netter lige forbi mål, som er lige ved at gå ind. Så de bider godt fra sig i første halvleg. Hvad er det for et Jyllandsserie-hold, du efterlader nu her, når mens du skulle rejse? Det er et skide godt Jyllandsserie-hold. Vanvittigt godt sammenhold. Fantastisk trup at være en del af. Og jeg tænker, at de går en god fremtid i møde her i den her sæson. Vi kommer også til at savne. God rejse, og tillykke med sejren. Mange tak.